Ja, yeah. Og så tror jeg lige, vi prøver at filme det hele en gang til. Nu med lyd. Velkommen til dyreprogrammet Verdenshjørnet. Det her program, det bliver rost til skyerne af samtlige mennesker overhovedet i verden. Nej, altså, jeg sagde det i hvert fald til mig selv her for sådan 5 minutter siden. Så det er en start. I dag har vi et mega fedt program på programmet. I dag har vi et mega fedt dyr på programmet. I kan se dyret lige her. Ja, og det, hvis jeg selv kan sige det, så er det jo en absurd god tegning. Der er 4 ben, der er en lille hale, og der er et hoved. Det burde være en smal sag for jer alle derude at gætte dagens dyr. Nej. Fint. Nej, men vi skal da heller ikke have underholdning her i programmet. Så jeg siger det bare, at dagens dyr, det er bjørnen. Og det er et dyr i verdensklasse. Altså det er nærmest som at se kineserne til al slags sport. Så det kan vi arbejde lidt på i Danmark. Det skal vi nok blive bedre til. Her i dit favorit dyreprogram, der taler vi ikke blot om dyrene. Nej, vi finder dem også til dig. Derfor har jeg sendt min professor ud i Sveriges ødemark for at finde brunbjørnen, som er den mest udbredte bjørneart i verden. Jeg giver op. Jeg har ledt over alt. Jeg kan ikke finde det møgdyr. Jeg er færdig. Professor, nu er det jo sådan, at bjørnen de bruger det meste af deres tid på at finde føde, såsom laks. Så kan du ikke ligesom bare gå ud og finde en å. Imens vi venter, kan jeg se, der har jeg selvfølgelig forberedt et fuldstændig unglaublich leg. Det her, det er meget mere end blot et dyreprogram, og jeg er mere end blot en studievært. Jeg er nemlig quite the comedian. Så hvis du derude sidder og tænker, jamen, kommer der ikke snart noget action i det her program? Så er svaret jo. Det er lige i dette øjeblik, at programmet stikker fuldstændig af. Vi skal nemlig til at lege quizzen sur eller løgn. Ja, og det går i sin enkelhed ud på, at jeg har sådan en lækker, delikat klase af druer lige her. Så vil jeg så skyde en drue ind i min mund, hvorpå du derhjemme så skal gætte, om den er sur, eller om det er løgn. Ja, det er fuldstændig vanvittigt sjov leg, så lad os bare komme i gang. Nej, det er rigtigt, ser. Der var du helt rigtig på den. Det er løgn. Vi tager en ny drue. Ja, det var også løgn. Det her det er jo en fuldstændig henrivende sjov leg, som vi kan blive ved med hele dagen. Så vi prøver lige endnu en. Nej, det var også løgn, kan jeg se, at det er godt, du er med derude. Jeg tror, det var slut på legen sur eller løgn. Og lad os da stille om og se, om professoren har fundet noget vand. Ja, jeg har nu vurderet, at den bedste måde at finde brunbjørnen på, det er ved at tiltrække den. Derfor står jeg nu ved en å og vil ud og fange laks, præcis som en bjørn vil gøre det. Og det ser jo ud til at være let for bjørnen at fange laks, og derfor bliver det jo en smal sag for mig at gøre det. Ja, her kunne jeg måske have valgt at fortælle professoren, at en bjørn altså har 2 lag pels. Den har sådan et kort inderst lag, som holder den varm,
Lidt ligesom de hår, vi har her. Bare overhovedet ikke det samme. Og så har den et længere lag udenpå, som holder vand og ting, der kan gøre den våd væk fra kroppen. Og med ting, der kan gøre den våd, mener jeg selvfølgelig vand. Så den kan holde vand og vand væk fra kroppen. Det kunne jeg godt have valgt at nævne, men altså, lad os da bare se, hvad der sker derude. Jeg opgiver. Der er jo ikke nogen bjørn her i Sverige. Det er et håbløst projekt, det her. Vi kan lige så godt holde. Men professor, nu er det jo sådan, at en bjørn sover i vinterhi fra omkring november til marts. Og der er du, kan jeg se, så heldig, at vi her i dit dyreprogram har forberedt os i bedste tv-køkkenstil. Det vil altså sige, at jeg har en knap, usynlig knap lige her, som jeg blot kan lige dreje på, og så er det pludselig november. Det er godt nok, er det ikke sindssygt koldt herinde? Det var da godt nok helt vildt unglaubligt koldt, synes jeg. Så professor, kan du ikke lige få noget tørt tøj på, og så smutte ud og finde en bjørn i vinterhi? Imens vi venter, kære seere, så har jeg selvfølgelig, som den comedian jeg er, forberedt endnu en gimmick. Surt eller løgn? Del 2. Jeg får så lige at vide desværre, at professoren simpelthen allerede har fundet et vinterhi. Så det var ærgerligt, kære seere, det må I have til gode. Så lad os stille op og se, hvad professoren har fundet. Jeg sidder nu her, lige uden for brunbjørnens vinterhi. Og som vi alle sammen ved fra de gamle børnesange, så er det helt sikkert at gå ind til en bjørn, når den sover i vinterhi. Så lad os gå ind og se nærmere på dyret. Her burde jeg måske også have valgt at fortælle professoren, at modsat mange andre dyr i vinterhi, så går bjørnen ikke i dvale, men sådan en form for søvn. Sådan, så den er klar til at vågne, hvis der er fare på færde. Det kunne godt være, at det havde været en vigtig detalje at forklare ham, men lad os da bare se, hvad der sker. Jeg tror, vi slutter her for i dag. Det var simpelthen, hvad vi nåede i denne uges program, kære seere. I næste uge skal du så med til et fuldstændig unglaubligt program her i dit favorit dyreprogram. Der sender jeg nemlig professoren ud for at teste, om våbenloven også gælder for dyr. Tak skal du ellers have for en spændende omgang.